push press eller push jerk. Det er nogle øvelser, der minder om military press, men man bruger benene til at sætte bevægelsen i gang med, så man får noget moment der, og så slutter man øvelsen af med armene, ligesom man gør i military press. Det gør, at de muskler, som man bruger, det er mest af triceps, og de muskler, man bruger til at stabilisere skulderbladet med, specielt nakken og serratus. De kvaliteter, altså at det er nogle momentprægede øvelser, eller en momentprægede øvelse, det gør, at det er noget, der er velegnet at bruge, når man laver cirkeltræning eller stationstræning eller kompleks, som man for eksempel ser det i brug i CrossFit. Udgangspunktet for bevægelsen er, at man har stangen til at ligge på skulderen. Altså den skal ligge med vægten på selve skulderen og kravbenet, mens man forsøger at holde albuen så langt ind under stangen som muligt. Samtidig med skal man selvfølgelig stå med opspænd og klemme skulderbladene sammen og have ryggen strukket helt ud. Det gør, at man kunne gerne stå sådan her med stangen hvilende med det meste af sin vægt på skuldrene og kravbenet. Og man skal altså ikke holde stangen med musklerne i skuldrene og armene, ligesom man ville gøre i et military press. Den skal hvile på kroppen. Som nævnt, så skal kraften i starten af bevægelsen komme fra benene af. Og den skal komme gennem kroppen og op i stangen fra det sted, hvor den hviler på skuldrene. Og man skal altså ikke presse den i gang. Og for at få det bedste afsæt til det, så er det vigtigt, at man dypper hoften lige ned og ikke bagud. Og man skal ikke mere end 5-10 cm ned, før man skyder den af, så man får en bevægelse af den type. Samtidig med, så skal man sørge for at holde øje med, at når bevægelsen er i gang, at albuerne ikke kommer ud til siden og ikke frem, men at sådan et sted midt imellem. Og så slutpunktet, man skal sigte efter i bevægelsen, er at få stangen ind over hovedet. Når man laver et push press, så bliver man stående på strakt ben hele tiden. Hvis man går en lille smule ned i knæ, når man skal gribe stangen, så hedder det et push jerk. Det er en lidt mere teknisk krævende og lidt mere vægtløftningsorienteret udgave. Hvis man primært træner for almen styrke og muskelvækst, så er push press klart den udgave, der er foretrækket. En af de mest almindelige fejl, det er, at folk læner sig bagud igennem bevægelsen. Så man kommer til at stå med en potentielt ret stor vægt over hovedet, mens man står og læner sig bagud. Sådan her. Og det er ikke særlig sundt for ryggen, så det skal du undgå. En anden fejl, som man ofte ser, det er, at folk de ikke hviler stangen nok på skuldrene og kravbenet. Sådan så, at når de skal lave deres afsæt, at så kommer alle kraften gennem skuldrene og armene. Og det er en meget, meget stor belastning, som skuldrene får lige der. Og det er ikke nødvendigt, og ikke en særlig god måde at afvikle øvelsen på. Og det medfører også en større risiko for, at en skulder står af. Push press er et rigtig godt supplement til resten af pressetræningen. I forhold til military press, så er den momentpræget, og det gør, at man kommer til at bruge sine triceps og sine skulderstabiliserende muskler mere. Og den giver mening at bruge både for dem, der er interesseret i at træne for styrke, og dem, der træner for hypertrofi, fordi at den både er god at køre tung i og køre mange gentagelser i.